I dagens inspirationshistorie skal I møde en dansker, der har sat sig for at gøre en forskel for krigsveteraner i Ukraine. Leif Bülow var egentlig sendt afsted som observatør for at overvåge aftalen om våbenhvile mellem regeringssoldater og de russisk støttede oprørere. Og de fleste observatører tager tilbage til deres hjemland, når deres kontrakt løber ud. Men Leif Bülow blev i Ukraine, hvor han nu investerer både tid og penge i et ret unikt projekt. Man kan se, at det hele er stadigvæk perforeret. Mange af bygningerne her efter artilleri. Leif Bülow viser rundt i det, der er blevet hans nye hjemegn. Jeg tror, det har været spændende. Første gang, jeg var sendt ud, at nogle gange så bliver man det, vi kalder internt en missionsbums. Og så snart man kommer hjem, så er det lidt for stille, og man vil gerne ud og prøve noget nyt. Hjælpe nogen. En morter, der slår ned her. I snart en menneskealder har Leif Bülow været vant til at begå sig i kriseområder, hvor tingene kan udvikle sig dramatisk fra det ene øjeblik til det andet. Jeg rammer den så. En granat er slået ned i en ukrainsk stilling og har såret 7 for øjnene af Leif Bülow, der med det samme tager affære. Først bagefter tænker man på det. Men lige når det sker, så klikker det ind, så gør man bare det, man har simpelthen været trænet til igennem mange år i forsvaret. I snart en menneskealder har Leif Bülow været konfronteret med ofrene for krig og konflikt. Det har givet ham lyst til at hjælpe. Så tænkte jeg på, at når jeg engang stoppede, så vil jeg blive herovre og prøve på at hjælpe folk herovre. Så der er mere fleksibilitet af den her, men stadigvæk, der er også en fasthed inde i den. Det hele er jo prototyper, vi laver lige i øjeblikket, for at finde ud af, hvordan vi kommer frem til det mest perfekte. Sammen med et par lokale iværksættere eksperimenterer Leif Bülow med håndproteser, der ved hjælp af virksomhedens 3D-printere kan fremstilles hurtigere og billigere. Это очень перспективное и новое направление, которое может помочь очень многим людям. Men i første omgang, så prøver vi med hænderne her. Inden for et halvt år håber Leif Bülow at kunne fremstille de første proteser, og på den måde give noget tilbage til det samfund, han føler sig en del af. Når jeg kommer igennem checkpoint, så ryster de altid på hovedet, når de ser, at jeg smider ukrainsk opholdstilladelse ud. Og jeg tænker, hvad laver han herovre? Altså de vil jo gerne måske sælge væk herfra. Parkovaja 93 i Kramatorsk i det østlige Ukraine. Her bor Leif Bülow med sin lokalfødte kone og tidligere kollega. Herfra hans verden går. En mand, der ikke bare vil observere, men også yde. Jeg har godt nok været mange steder, men her er det ligesom sådan, det der har sat prikken over i det. Og nu er jeg gået mit til at gøre det bare lidt bedre for folk herovre. Leif Bülow var observatør indtil marts i år og har tidligere været udstationeret på Balkan, i Østafrika og i Mellemøsten.